Hej alle sammen, nu skal jeg tilbage til Jeppeverden. Og jeg ved ikke om det bliver så sjovt, men sidste gang jeg prøvede at lave en video, og der virkede det ikke helt sådan. Men jeg kommer ind på en verden, der hedder Grumpy Server, og den er sådan rimelig god. Men der er et eller andet. Se, jeg kan næsten kun have sådan en lille skærm. Jeg håber det er okay for jer, men ja. Jeg har lige fået et skin, som der ligner en Herobrine med maske. Men jeg er ikke særlig god til Minecraft endnu. Jeg har lige opdaget et hus, som ser sådan her ud. Men det her, det er de to af Jeppeverden, og jeg er meget stolt af, hvad jeg har fundet. Jeg har ikke nogen hest, selvom der er et hestested. Men jeg håber ligesom, at de vil håbe, at jeg klarer det. Jeg skal lave en survival-verden. Og den er meget god. Sådan laver man noget, som jeg ikke ved. Så går det ind. Det er lidt irriterende, at jeg har sådan en lille skærm. Men jeg håber, det er okay. Men i stedet for... Ja, men nu må jeg hellere ud og føle mig til. Jeg skal lige se. Godt. Jeg er lige glad med det. Og jeg spiller som I kan se på en flad verden. Og jeg er ikke særlig stolt af mig selv over at gøre det. Det er fordi jeg ikke er særlig god. Og jeg har faktisk lige lært af mine venner, at man kan spille på sådan en her verden. Skal jeg lige se den. Ja. Jeg er ikke så god, men ser vi hvordan man laver en crafting table. Sådan. Jeg er ikke særlig god til at huske. Se det meget træ, man får her på bare sådan en her verden. Jeg har snart for meget, eller hvad? Jeg skal vist snart lave et hus, som nogle af mine venner kalder det. Selvom man rigtig bor i det, ikke? I Jeppeverden, så er det mig, der bestemmer, ikke? Med træ, eller egetræ. Kan man da se du? Jeg er på meget træ. Jeg er mere end 64. Nej, jeg har 68.
Og i næste afsnit, når jeg er blevet bedre til Minecraft, måske om 2 afsnit, kan det være, at jeg spiller på noget, der hedder Let i det. Og der er der zombier og sådan noget. Men der skal jeg have et hus. Fordi jeg ikke har nok nu. Og nu vil jeg vise en snydekode, hvis man er på snyd. Så er jeg på kreativ. Nu har jeg jo et i alting og bare kan gå ind her. Som sagt er jeg kun på 1,6,2, selvom der er kommet ny. Men det er meget, fordi nu skal jeg have lavet det her.